Jeg synes, han ikke gør sit arbejde godt nok. Altså. Han skulle have blevet langt fra Las Vegas eller sådan noget, altså, og langt fra København. Jeg forbinder ham med blandt andet hans indsats for en cyklister. Claus er en meget personlig borgmester. Man ved, hvem han er. Man kan se ham i mediebilledet, og han virker meget opsat på at gennemføre de ting, som han har sat sig for. Han var god langt fra Las Vegas. Hvis jeg ser Claus Bondam, hvad siger du så? Så siger jeg, det er godt. Cykel videre, give den gas og føre på nogle cykelstier og noget grønt og noget. Det kan vi godt lide. Det er fedt. Meget høj integritet. Dårlige forsøg med at spærre Nørrebrogade af. En mand med runde briller og cykelhjelm. Og gode standpunkter. Han er meget sådan tilgængelig på en eller anden måde som politiker. Det synes jeg er... Jeg tror virkelig, han læser sine mails og han læser sine sms'er.